der er ting, jeg ville have ønsket, jeg ikke havde set. Men man lærer jo at finde ud af, hvordan man får dem til at passe ind i den historie, man selv kan overleve med. At have en forståelse af, hvad det betyder at leve et sted, hvor det er utrygt. Og det er jo ikke, fordi jeg har gået fodpatruljer, men jeg arbejder meget heroppe i den her Northern Frontier ved de der kæmpe store flygtningelejre mod Somalia og op ved Uganda. Det er jo ikke særlig rart at være, hvis vi skal være helt ærlige. Og det kan godt være, at jeg ikke havde et problem det her, eller jeg synes, det var et mindre problem, jeg var kende. Jeg var stadigvæk hvid som en madike, så du stikker jo altid ud. Og det kan have fordele, og det kan have ulemper. Men jeg tror, det her med at være på besøg og være fremmed og være, hvor der er et sikkerhedspres, det tror jeg er noget, jeg også bruger i mit job nu. Og jeg tror, den her forståelse med at komme tilbage og være anderledes og have ændret sig. Og så kan det være, at man har været ude i 6 måneder, været ude i 9 år, men du ændrer dig jo. Og du ændrer dig både på grund af, at du bliver ældre, men du ændrer dig også på grund af de ting, du oplever og ser. Og jeg synes for eksempel, det var rigtig svært det her med flygtningelejre og se de her ligklæder på børn og sådan noget. Det havde været så svært med. Så altså, den der del af den humanitære bistand, var jeg ikke tiltrukket af på samme måde som udviklingsdelen af, hvor jeg trods alt kunne se noget positivt. Når man rejser i det nordlige Kenya, så rejser man med en militæreskorte. Egentlig så er det jo ikke fordi, at der er folk, som har specielt meget lyst til at røve dig. Selvfølgelig, hvis de ved, hvor mange kontanter man rejser rundt med, så vil de gerne have dem. Men det er rigtig meget kvægtyveri, der foregår i de her områder. Men der er masser af store AK-47s og andre ting, som er mindre rare at blive komme i berøring med. Men de her soldater, når de får de her diæter, så går de jo på druk. Så dagen efter, så er de måske knap så friske og skulle have med deres store guns der bag i bilen og sådan noget. Og de må ikke sidde i min bil, så de kører i en bil, som er deres egen, som er virkelig dårligt vedligeholdt og som bryder sammen og sådan noget. Det har jo gjort hele, altså min karriere har haft de der folk med. Man kan tage dårlige erfaringer med hjem, det synes jeg. Og man kan tage oplevelser, man hellere ville have været foruden med hjem. Er der ting, jeg ville have ønsket, jeg ikke ville have set? Men man lærer jo at finde ud af, hvordan man får dem til at passe ind i den historie, man selv kan overleve med. De fleste af os kan jo huske de her billeder fra 80'erne og Etiopien og de store maver og sådan noget. Og det er jo dagligt af det op, at folk har lyse striber i håret, fordi de er fejlernæret. Og det vil jeg da, altså, når man bliver præget så meget af det og ser det så meget, det gør mig da ked af det. Og jeg er tit gået ind på mit værelse om aftenen i min lille myggenetkuppel på mit betonseng på en seng, der er 61 eller et eller andet, og grædt, fordi jeg synes, det er da frygteligt. Det er der ikke nogen, der ønsker, at en del af verden eller den landsby, man har besøgt den dag, skal have så utrolig ringe vilkår eller så dårlige sanitære forhold, at ligegyldigt hvad de gør, så bliver de syge. Fordi de kan ikke vaske deres hænder ordentligt, eller de kan ikke koge maden længe nok, fordi der ikke er træ nok, eller det trækul, der er produceret, det eneste træ, som måske kan lave sådan nogle catchment areas for vand og sådan noget, det bliver man da ked af. Og jeg tror, jo mere man bliver eksponeret for det, jo mere teflon får man, men samtidig så er det jo noget, der altid vil vende tilbage, og noget, jeg vil tænke over.